Ude med Emil! Ude med Emil! Du! Det er flot, Nada. Godt, du lige får styret helt rundt der. Det er fedt. Du, ja! Tak. Jeg ved det ikke. Skal du selv prøve? Så skal du lige dreje rundt. Skal du selv prøve? Nej. Skal jeg gøre det? Ja. Kom ind her. Her kommer ind. Så, værsgo.